foregår, eller noget som helst? Overhovedet ikke. Det er godt. Ja. Jeg vil bede dig om at lukke øjnene. Jeg vil gerne bede dig om at forestille dig, at du har desperat brug for hjælp. Du kan ikke overleve. Du har ikke råd til mad, du har ikke råd til et hus, du har ikke råd til husliv, du har ikke råd til at forsørge din familie eller dig selv. Du får en chance for at stjæle en ting, og det vil lykkes dig. Den her ting vil kunne redde dit liv. Og det er lige meget hvad det er. Det kan være en flødebold, det kan være en dyr jaguar. Det kan være lige, hvad du har lyst til at stjæle, fordi du ved, at den her ting, den vil hjælpe dig. Åbn øjnene. Den her ting, det er en genstand, som kan hjælpe dig. Og jeg siger, at det må være alt. Det er dig, der ved det. Jeg ved ikke, hvad det er. En genstand, som kan hjælpe dig. Jeg vil bede dig om at skrive den her genstand ned på det her papir. Men først skal du tage det her papir og lægge ned under bordet. Jeg vender mig om, så kan du skrive det her papir, hvad du vil stjæle. Og når du har skrevet den ned, så skal du holde det for dig selv, så jeg ikke kan se det. Så. Okay. Krøl det sammen og kast det ud over trappen. Ud over trappen? Mm-hmm. Så skal du tage det røde papir og lægge ned under bordet. Åbn papiret. Og læs, hvad der står. Men før du læser, hvad var det, du ville stjæle? En diamant. Åbn papiret. Tak for hjælpen, Rikke. Mange tak. Vi ses. Tak, vi ses. Hvad fanden er det her? Hvordan manipulerer man 1. Vind personens tillid. Offeret for en sådan påvirkning skal stole på dig, så de ikke fatter mistanke eller bliver utrygge ved den skjulte hensigt. 2. Pacing. Fremhæv noget jer til fælles. Personen vil skabe en illustration om, at hun er ligesom dig. Til dette bruges metode kaldes pacing, hvor du virker som et spejl og genskaber alle de bevægelser, den manipulerende laver. 3. Giv personen en grund til, at de skal gøre, som du vil have. I stedet for at sige, giv mig en telefon, skal du sige, det vil være smart at give mig en telefon, hvis vi skal kunne kontakte hinanden. Hvad vil man opnå med manipulation? Man lærer at manipulere allerede fra barnsben. For eksempel barnet, der græder, hvis det har lyst til slik, men får et nej. Hvis forældrene ikke kan lide lyden af gråd, vil de give barnet slik for at holde op. Grundlæggende bruges manipulation som et middel for at få, hvad man vil have. I skal følge med. Ræk armene frem sådan her, og vend den ene håndflade opad, og den anden hånd med tommelfingeren opad. Præcis. Luk øjnene. På den ene hånd, hvor du har håndfladen opad, skal du forestille dig, at du har en stor, tung mursten. På den anden hånd har du en masse heliumballoner bundet fast. Hver gang jeg knipser, bliver din hånd med ballonerne lidt og lidt, men din hånd med murstenen bliver tungere og tungere. Åbn øjnene. Hvis dine hænder er lettere adskilt, ligesom Ulrikkes her, betyder det, at du er meget autoritetstro. Hvis det derimod er sådan her, men du forestiller dig Eiffeltårnet, betyder det, at du ikke kan lide, at der er nogen, der bestemmer over dig. Hvorfor synes vi, det er et problem, at man kan manipulere? Vi synes, det er et problem, at man kan påvirke menneskets fundamentale værdier. Det kan være, at man ikke har lyst til at stjæle, men bliver presset i en gruppe til at gøre det. En gruppe venner til at gøre det. Ja, præcis. Overordnet kan man sige, at mennesket kan påvirkes til at gøre noget, som det ikke har lyst til. Og det er desværre endnu nemmere under hypnose. Ja. Og man kan sige, det bliver set meget i dag, også i 2. verdenskrig med Hitler. Og terrorangrebene i Paris præcis. for nogle uger siden. Og radikalisering i moskéer og islamisk stat og så videre. Ja. Så ja, vi synes, det er et stort problem, at man kan manipulere sig lidt med menneskets hjerne. Præcis.